en tur til. Skal vi have de samme biler, eller hvad? Ja, det er meget godt tilfreds med den, jeg har. Ja, men det bliver lidt spændende, hvordan sådan en qualifying, den arter sig, om man kan... Om vi så starter 1 og 2, det gør vi nok. Ja. Så skal du lige skifte bil, ikke, eller hvad? Jo. Ja. Sådan der. Yes. Så er jeg i hvert fald klar. Ja. Rekorden det er 1.34, jeg lå på 1.38, så jeg er kun 4 sekunder fra rekorden. Den er 1.26 på min. Ja, okay, ja. Der kan det viser spørge. Alligevel noget om bilen, ikke? Ja, jo. Hvad man burde kunne køre den til. Ja, det er meget godt bud på, hvad de egentlig er værd i forhold til den. Nå, tuning setup loose. Hvorfor er den det? Ja, undskyld, nu bliver jeg lige... Kan man loade det andet setup, jeg har fra... Nej, det kan jeg sgu ikke. Nå. Det skal jeg ikke finde med nu. Hvad hedder det? Gud ja, vi kan jo bare køre jo. Jeg har lige glemt. Der er qualifying. Gud, nu er det aften. Ja, åbenbart. Har du lagt mærke til det? Ja, det er vildt. Nu er jeg kører over 60. Just go steady on the outlap until you get some temperature into the tires and warm the brake. Der er sgu lys på, lyskejler eller sådan noget der. Haha, det er meget fint. Ja, det er meget fint. Det er det en helt anden fornemmelse at køre noget? Nej. Okay. Det har vi ikke prøvet før. Nej. Nå, jeg tager lige et par kejler. Står lige vand i vejen. Ja. Nej, det er svømmer. Så skal man huske den første omgang, der kører man bare lige og varmer dæk op, og så anden omgang, der giver man fuld skrue. Ja. Hvorfor siger den 8 minutter? Det er nok, hvad der er tilbage til. Jamen satte jeg den ikke til 4 minutter. Hvor det er afhængigt af, hvordan vi kører. Jeg synes altså, at jeg satte den til 4 minutter nok. Jamen det er jo det, jo. Men jeg tror, den laver noget mere end det. Så gælder det. Så fik jeg lige ødelagt den. Hej. Lap der. Åh, ja. Giver den ellers en lap mere, ikke? Nej, nu har man de der antal minutter. 6.39 er der tilbage. Okay. 6,5 minutter, godt at lade nu, ikke? Og ja. Så er det simpelthen, hvor hurtigt man kan nå at køre inden for det, og man har jo nogle par omgange endnu, jo. Ja.
gang trafik foran mig her. Ja. Lige om lidt, hvis jeg er heldig. Ja. Hvad er din fastest lap? Det er ikke styr på lige nu. Og det står ikke ud til på venstre om stregen? Nej, jeg er fjern. Okay. Det er bare fordi, du ikke vil se. Nej, du kan ikke se noget der, nej. Jeg kan se min egen. Nej, din er da 1,39. Nå. Det er da 1,42. Ja. Det ender nok, men du skal ligge forrest. Nej, jeg ligger nummer 4 i øjeblikket. Ikke følge min tavle, der ligger du nummer 1. Nå, og det kan være på omgangssiden nummer 4. Ja, det er det. Det er jo det, det gælder om. Ja, det er rigtigt. Jeg kigger på positionerne. Ja, det skal du ikke kigge på. Okay, nu har jeg den hurtigste omgang i tid. Det er 39. Okay. Ja. Ej, den er hurtig, den der med klaren der. Kom her igen, så, ja. Ja, jeg skulle til at sige, det er ikke Poul. Jeg kan potentielt nå 1,34. Ja. Og siger den det? Ja. Men det kræver så ikke, at jeg laver noget ballade undervejs. Det er jo en pæn tid. Det er jo rekordtiden på den her, jeg kører ikke. Så tog jeg lige Poul Newman. Ja, ja. Eller 17 hedder det. Solen er også snart gået ned. Ja. Meget sjovt. Det bliver mørkere og mørkere. Kom så. Nej, ikke i græsset! Det bliver vi ikke tid til. Heldigvis kan man nå at rette den op. Ja. Det er altså så, at man ikke vil straffe den. Det er svært at se banen, ikke? Synes du det? Men det kommer sgu også an på, hvor meget lys der er i skærmen. Kan du ikke bare sætte det lange lys på, og så er det det? Eller også at sætte togbaglygterne på, så overhælder de ikke. Men nu er solen faktisk gået ned over under træerne, kan du se det? Før der kunne man se den over en trætoppen. Det er jo sådan noget, jeg kan have overskud til at lægge mærke til. Øj, nu skal jeg ikke lave lort i den. Gå nu væk.
fremme. Nej, sæt. Nå, der var lidt tid. Skubber de sgu igen. Ja. Det finder sig ikke så meget. Så er tiden gået. Ja. Lige at køre over stregen, jo. Ja. Vi tæller stadig. Vi mener, at der er speed limit, ja? Så det er der speed limit. Ja, det er flot sommeraften der. Det er altså meget godt der. Ja. Nå, hvad siger vi så for jer? Pole position, og du får to. Ja, fantastisk. Det er meget godt. Nå, skulle vi have kørt i pit. De andre kører i pit. Nå, det har jeg ikke lagt mærke til. Nå, det var kun de sagde speed limit, jeg kørte ud fra. Ja, ja. Ja, det ved jeg faktisk. Nej, det er ikke alle, der kører i pit. Okay. Og der kommer en bagfra. Jeg tror, det er et spørgsmål, om den gør det selv. Ja. Fordi jeg kan ikke styre noget nu. Nej, der kan ikke nå frem, kan jeg se. Ah, nu løber tiden ud, så stopper den. Ja. Hold position. Det ser ud, ja. Klarer vi da meget godt? Ja, det synes jeg da nok. Best lab. Og best lab, de er meget lige, hva'? Ja, det er meget tæt på hinanden, synes jeg nok. Hold da kæft. Se til det ene, og se til det andet. Ja. Ja, ja. Der kan man lave en masse statistik på det. Nå, ja, er vi klar? Ja. Til løbet? Yes. Spændende. Nej. Nå, så meget for en pole position, nu ligger jeg bagerst. Åh, ja. Alt det arbejde. Ja, ingen skid værd. Og jeg tager lige en Mitsubishi her. Hvad er det træt måske? Nej, men jeg sløser. Så er de hårde ved dig. Ja, det var det var mig, der ramte ham. Må du se. Der var i hvert fald kontakt. Der ligger sidst, han ligger godt nok også langt bagved. Ja. I sin lille Mitsubishi. Ja, der er mange forskellige klasser, ikke? Ja, jeg har nok fået blandet lidt for meget i det her. Ja, det
det er meget hvilke fint. Klasser der kunne være. Der er også en Porsche her, kan jeg se. Som jeg ikke kan indhente. Det er sådan en god aura. Jeg sidder og glider, griner den der Mitsubishi, og så ligger han alligevel nogenlunde bag ved mig. Den ligger han og griner, nej. Ja, det. Hvad mindre han har sat et slæbetår rundt om min krop, så kan jeg være det der. Jeg synes ikke, den er til at styre nu. Hvad sker der? Har du fået noget damage? Det kan godt være. Nå, fokusere. Ej. Det er godt. Kan man lige tage dem her ned i det gode sving? Nu er lige efter en Toyota. Ja. Nu har vi kørt varme. Ja. Tror jeg. Aho. Tag gassen for satan. Ja, nu skal du spørge. Nej, det er fint. Man bliver så ivrig, jo. Ja, det er det. Det giver det noget nærme, ikke? Jo, det er det. Så. Nu tager vi og laver Audi-mos. Yes. Farvel. P1, du. Here we come. Ja. Nå, Claus, så er det bare dig, jeg skal have spist. Ja. Så kan du godt lægge dig klar i yderbanen. Det er det, jeg kan gøre. Kan man nå det? Jeg ved ikke, hvor mange laps der er tilbage. Jeg tror, vi er fire laps nu. Og fire omgang nu. Det burde du gå ind. Det skal du sgu ikke se. Jeg kører ikke skud godt. Det er ikke, hvor mange sekunder der er. Men... ja, det kigger jeg på lige om lidt. Nu skal jeg lige fokusere på banen her. Ej, jeg kan se den deroppe. I det gule lyn. Nå. Jeg skal bare lade være at lave fejl i de her sving. Og lidt fejl. Tag nu gassen. Der er sådan en strømkater. Ja. Og der kan jeg se, der er under halvdelen. Det kan godt være, at jeg ikke har så meget strøm på, måske. Nå, men... Og det kan godt være, at strømmen, den bliver brugt, hvis det er en hybrid til, i det øjeblik, at give gas. Jamen, hvad klarer den af det? Det tror jeg. Okay. Ja, det ved jeg faktisk ikke, tror jeg ikke sige. Jo, det mener jeg, for den kan også køre kun på strøm. Nå, okay. Så er jeg faktisk i Top Gear. Og der er LaFerrari den eneste, der ikke kan... skifte over, så den kun kører på strøm. Okay. Her, der kan du simpelthen slå det til, så den kun kører.
Ja. Jeg kan se, at den er under halvdelen. Det går op, at det er det, der gør. Det er det, som om den ikke vil tage gassen, når jeg skal accelerere. Det er meget en ekstra spark der. Ja. Og hvorfor den er helt dernede, det er ikke. Jeg har nok kørt den i smadret. Ja. Ja, det var ikke slået den fra. Ja. Hvor er der brist eller hvad? Mest brist. Meget ustabil her. Super hårdt kommer ned i omkringen. Ja. Ja, det er det. Men jeg kan hente jer på langsiden, lige snart jeg kommer over i svingene, så... Okay, så satser jeg for meget, så... Kom. Jeg må bare lade være at trykke på klampen på den her ved. Ja, det er svært, når man mener, man gerne vil frem, ikke? When Frankie goes to Hollywood, though. Ja, det er det. Jeg vil relax, don't do it. Ja. Det når jeg ikke, det her, kan jeg se. Jeg når måske, hvis jeg er heldig at tage den sidste her. Det gør jeg. Nu får jeg den gode tid her. Men jeg når ikke dig, Karl. Sæt. Ja, det var en bedre tid, end jeg har. Ja. Hvad hjælper det, når man ikke... Ej, kom han før mig? Han tog lige siden der. Jeg kom op på siden af dig, da. Du ligger lige hælende på mig. Hold da kæft, mand. Det har jeg ikke engang set. Ja, jeg var faktisk tæt på. Hold da, hvad så? Åh, det er for ondt. Du må næsten have en omgang med, ellers så går du frustreret i seng. Du skal bare have en god start, jo. Måske lidt mere afslappet i starten, men... Ja, det er godt, at vi skal droppe den qualifying. Det giver ikke noget alligevel, jo. Man starter alligevel bedst. Nej, det er ikke. Nå, kom nu, lad os nu se, hvad resultatet bliver. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvem er ham og jeg, der kom først over. Ja. Om jeg er med 2 eller 3. Ja. Der står nummer 3, ja, det er på dig. Ja. Okay, jamen så bliver nummer 3. Ja, det gør jeg sgu. Han tog mig lige til sidst, den skider, ikke? Ja, bedst lab. Der har vi, ligger vi nogenlunde på det samme. Så. Ja, det gør jeg sgu. Nå, skal vi tage den sidste? Kun 4, ja, sidste omgang, ikke? Skal vi... Nej, nu er der qualifying på igen. Skal vi ikke slå den fra? Jo, tak. Så er jeg nødt til at gå ud igen. Jeg går også lige ud, så... Ja, sorry. Nej, det gør sgu ikke noget. Jeg giver pulsen ned, eller hvad? Qualifying practice, der. Sådan der. Yes. Jeg er lige i tvivl, om man skal tage en anden bil, eller hvad? Det er jo, jeg skal tilbage til din LaFerrari der.
Ja, nej, det er godt, at jeg skal prøve sådan en, som jeg har. Nej, jeg tror, jeg skal have en Ford GT. Åh oh ja, den er også god, ja. Men det, står det for gin tonic, eller hvorfor hedder det? Nå, ikke? Godt tunet, sagde min far. Ja, det. Jeg tager en, den er flot, den nye der. Ja. Nå, så må vi se, om jeg kan finde ud af at køre den. Yes. Og han, ham Fallen Angel her, han slummer stadig, kan jeg se. Ja. Der er ingen grund til at invitere ham. Nej. Og slet ikke, hvis det er det sidste spil, så bliver han jo nok skuffet. Ja. At man lige kører en tur, og så hopper man ned igen. Hov, nå, nu kører jeg sgu da GT, men altså, oh. Det er ja, nu røg den ind. Ja. Nå ja, så er der ikke noget. Du havde voted, så det... Ja, ja, men ja. Det der ikke. Jeg, sorry. Jeg så bare, den var gul. Ja. Nå, okay, ja, så troede du, det var den samme. Ja, ja. Så skulle du have briller, Claus, hvis ikke du kan se forskel på en LaFerrari ja. Eller ja. En Lamborghini og en Ford. Jeg har været i Louis Nielsen, ja. Jeg har købt det på... Ja, ja. Okay. Det ikke... Det kan koste 3.000 eller 300, ikke? Men så er det også ikke... med de bedste glaser og titanium, ikke? Okay. Det koster normalt, uden at bære, der koster 6.700 kroner. Ja. Det er sådan en ultra-nice del af det. Hold da. Den er så bedre at køre, den her. Ja. Meget bedre. Ja. Der sker altså også noget, når man trykker på speederen. Husk, den ikke ja. Easy, altså. Ja. Men jeg tror også, den er fjerde, tror jeg. Har den det? Det kan godt være. Nå, hvad nummer ligger du, Clausen? Du ligger 7, og jeg ligger 6. Jeg ligger lige bag ved det, ja. Nu tager vi fusen på den her, når den svinger. Ligger du 5'er? 4. Nå ja. Jeg skal holde øje med mig selv, så jeg sidder lugt på stilling. Her kører den. På siden. Ej, nu kommer han. Ej. Han bliver ved at nakke mig, ham. Ja. Hvad fanden det er for en, han kører i? Ligner en Porsche? Ja, men det er sådan en... Nej, det er en Pagani. Er det det? Oh. Ej, så fik jeg lige en hobby. Det var mig. Var det dig? Ja. Ej. Du skal da ikke være bekendt, Claus. Du skal da bremse. Har du ikke nogen bremseknap på din skide tastatur? Nej, det var da ikke dig. Jo. Nej, det var en P1, der gjorde det. Der kom du. Nu overhælder du. Wow. Fokus. Ja.
I skulle blive gode. Ja. Men der er kørebånd, den der foran der. Ja, GT'en der. Ja. Sådan her. Så er den kun 6 der, men ikke mod de andre der, der. Ja. Slås med ham, synes du? Nej, det tager ham på samme måde. Jamen, jeg havde svært ved at holde ham bag ved mig, synes jeg. Okay, ja. Du skal ikke meget til før, så er han der igen. Nå, men jeg ved ikke, man skal passe på, fordi de laver nogle små numre der, som man ikke lige opdager. Ja. Specielt når man kører ind mod kurven, ved det, det er. Ja, der er jo udgangene. Jeg synes gerne, det er udgangene på kurvene. Ja, ja, ja. Der har jeg svært med at få fart på. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg gør forkert. Ja, jeg tror, det er noget med det. Rigtig er det. Der er ikke så meget til begge sider. Det kører sgu også meget godt. Ja. Det der er svært at se, hvad fanden er det egentlig, der gør forskellen, ikke? Jamen, jeg tror simpelthen også, at han har en hurtigere bil. Altså, jeg har jo nok gået en klasse ned med den her. Nå ja, det er Pagani, ja. Det er ikke den her. Men på den anden side kan man så sige, du kører også i den, når du ligger nummer 1, så det kan jeg nok ikke bruge som undskyld. Nej, men det er hvad, du har nogle andre støddæmper på, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er nogenlunde standard, men jeg tror, det er noget med, hvordan man tager svingene, ikke? Altså. Hov. Og så er der måske lidt mere ro på, når man ved, man ligger et godt stykke foran. Ja, det end når man hele tiden skal prøve at forsere for at indhente, ikke? Ja, men altså, det er meget ens psyke, det her, og ens fokus. Når man spiller en rolle, ikke? Jo. Og der skal ingenting, hvis der er der. Bare det, man begynder at sidde og slutte, så mister man noget opmærksomhed. Ej, han er hurtig rundt i de sving her. Hvor fanden kan han køre så hurtigt? Ja. Op i dag, når jeg er ikke sikkert, det er en fordel. Så rører jeg lige græsset. Ja, det er flot. Ja, det gør jeg så, når det er. Hvad? Ja, jeg rører også lige en tur i græsset. Okay. Det var en sving, hvor jeg tænkte. Kan du ikke tage ham med? Hvor lort, der kører derfrem. Med god hastighed og så videre. Ja, ja. Op med autoværnet. Ordentlig sandwich, du. Jeg forstår ikke, hvad det var. Jamen, hvorfor tror jeg havde styr på den hastighed der? Ja. Jeg synes simpelthen ikke, der er mere at vide i den her bil. Nej. I forhold til at nå ham.
lidt mærkeligt. Det er ligesom om, at dem du kører ind, de mister et eller andet efter på omgang. Jeg kan ikke engang finde ud af, hvad det er. Ja, det er et eller andet med mig, der gør. Jamen det er værd lidt i gang, du ved ikke, hvor mange du har været i banen så mange gange. Nej, jeg har faktisk kun været lige ude nogle små gange, men ikke noget sådan... Nej, det er voldsomt. ...og snakke om. Det kan også være, at det var en eller anden opsætning, eller et eller andet, der gør, at det så bliver slidt ned, eller noget. Det kan vise sig. Måske. Nå, kom så. Yes. Se derude i horisonten, som en lille gul prik. Okay, ja. Det er næsten det værste, ikke? Jo. Men nu skal jeg sådan set ikke fokusere på dig. Nu skal jeg fokusere på det blå lys, der kører heroppe. Og må jeg simpelthen kunne nå at tage det sidste stykke her. Kom så. Okay, så klar. Det er bare lidt tænkt lidt her. Ja, jeg skal lige op og have fat i ham først. Ja, du skal. Du skal bare følge med ham. Ja, du skulle sagtens. Så på et tidspunkt her. Kom så. Når du kommer til en eller anden kurve til snowboard. Ja, nu prøver jeg lige, nu tror jeg faktisk, hvis jeg er heldig, kan jeg nå. Når jeg kommer ned i det sidste sving. Det sidste omgang. Uf, de sådan tager den far. Det er mærkeligt. Så jeg simpelthen rundt i sving. Hæ? Nej, den når jeg ikke. Han kører den lige ind. Jeg ligger lige i rumpetten. Ja. Nå, du ligger lige der. Ja. Åh, ja. Ja. Jeg må næsten have en omgang mere, hva' Søren? Tror du? Ja, du kan ikke sove på det der. Se, så ser vi det. Yes. Ja, det er meget sjovt at se, hvad lab-siderne har været. Ja. Du må være hurtigere end mine, fordi du catchede op helt vildt, helt vildt. Ja, men jeg havde så også i hvert fald de to sidste, der var jeg... Ja, det er... 1.39, og du er 1.37. Ja, du er stadig hurtigere. Meget pænt, okay. Nå, men så er det spændende, hvad Sundagen siger om det. Men så skal man også til at vende sig til den jo, så det er jo... Ja, ja. Det er nok noget skidt, men lad os se. Ja, men vi skal også prøve det forskellige ting. Men den er i hvert fald lille og let, ikke? Så det burde jo, være jo. En, der... Ja. Og hvad siger den her? 1.34 i tider? Eller som den bedste tid? Det siger det min også, ja. Ja. De er faktisk samme tid. Hvad har du... Nu fik jeg ikke lige se, hvad havde du? 1.34, 33. Jamen jeg tænkte, hvad er det for en bil? Nå, det er Lamborghini'en. Stadigvæk, ja. Okay. Ja, ja. Du er ikke meget for at skifte til noget nyt. Nej, nu er jeg så på GT'erne der, ikke? Men jeg ved lige Lamborghini. Optræk. Er du så s... Den er helt Formel 1-agtig. Ja, ja. Men svingene skal man altså lige... Ja, man skal lade være med at trykke på speederen, før den peger lige ud. Ja, ja. Men man skal også det med at tage svingene i det hele taget, skal man lige, når man kommer over en ny bil. Ja, det er det. Så er det første runde. Det vil sige dækkene. Jeg tror, din den er bagudtræk. Ja. Det kører noget mere varmt, det er ikke noget den her er 4 hjul gang. Ja, det er meget pænt, at du kører i, kan jeg sige. Oh. Det kan jeg lige skubbe til dig. Sorry. Men denne her har altså acceleration i modsætning til den forrige GT der. Ja, de skulle have nogen af det samme, ja. Jamen, bortset fra denne her letter jo. Ja. Og vi har bare taget nogle forskellige klasser jo. Ja, der er jo både langsomme og hurtige.
Og det er ikke A, B og C-klasser, jeg har taget, tror jeg. Jo, tror det. Så der er også nogle lidt langsommere biler med. Eller mere gadebilsagtige. Ja. Nå, du tager kejler, hva'? Det er ren Nyhavn, det. Ja, det er det. Ja. Og det sagde så også, at jeg kører med nu. Kører jeg selvfølgelig også den samme bil hele tiden. Det gør altså også noget. Ja, ja, det er jo skiftet. Så. Ja. Men forandring bryder. Ja, det ved. Jeg kører som fætel op på køberne. Eller op på køben. Ja, ja. Den her var lidt højt, det var nok ikke nogen fordel. Hvad? Men det skal du også, hvis det er sådan en Formel 1-type der, ikke? Jo, men jeg tror i det hele taget, der er en fordel ved at gøre det. Ja, men det er der, ellers gjorde de det jo ikke. Nej, man skal bare ikke for langt op. Ja. Men så længe man ikke kan finde ud af at holde den i en ordentlig omdrejning og med gearet, med det rigtige gear rundt i svingen, så er det med curb gear nok ikke så frygtelig meget. Nej, det er en hel videnskab, det der med at tage kurve, tror jeg. Der er mange parametre, der spiller ind, der er indtil man får dem ind under huden. Og, ja, og kvinder sig bil, ikke? Jo, og så skal vi huske, at vi kører kun med 25% af det, der sætter op til 100. Det tror jeg faktisk, det er sjovt. Nej, kører den fra græstug til græstug, ender ved overhængen. Det er ikke sætter bag, eller hvad? Nej, men så her er det ved at skifte. Ja, det er svært for en mand. De elsker at eksperimentere med alt muligt. Det er lige, han akker ham igen her. Hurtiggående sedan, han kører i, var lige ved at sige. Ja. Han er fandme svær at hamle op med i svingen, ikke? Jo. Jeg ved ikke, hvad det er, han kører i. Ja, men jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den her sådan lille enmands... Vil jeg huske. Okay. Lille let... Ja. Sag. Ja, den kan jeg da bare. Jeg kan sgu ikke huske, hvad fanden. Og ja, nu må vi se på bagefter. Kan du vel også smide ind i den her klasse, kan du ikke? Jo. Jo, det kunne jeg faktisk godt. Det er ikke fair. Så må vi næsten have sådan en. Nej, men så kan du sove godt.
Så kan du tage os med en omgang. Må vi næsten prøve. Hvor nok jeg bliver på min hurricane. Nå, jeg skal tage til takke med en tredjeplads her, kan jeg mærke. Jo, det skal jeg faktisk, fordi det er så sikkert, at jeg kommer nogen vejen i forhold til ham foran. Og vi har da en omgang endnu. Ja, ja, men jeg er 17 sekunder efter dig. Final lap. Ind på asfalten. Nej, nu tager han mig den Porsche der. Yes. Kan han da være med det? Ja. Ej, jeg skal nok få ham, det er ikke det. Men, men på den anden side, det er fint nok, når man bliver presset lidt. Ja, det er et langt løb, der giver det noget. Du har prøvet det for gangen, så kan du slet ikke forstå det. Ja, nu fik jeg ham igen. Men, ja, det er rigtigt. Han tager køben der. Ja, det ser fuldstændig klodset ud. Ja. Så må du hellere få din formel af der. Så bliver det sidste gang. Ja.